Da Sofias lillebror Philip som 5,5-årig fik konstateret kræft, begyndte et helt nyt liv for hende. Familie og venner kom med gaver til Philip, og imens sad Sofia og gemte sig på trappen op til første sal og så ned i stuen, hvor hendes bror fik rigtig meget opmærksomhed. Jeg blev meget, meget stille, for jeg kunne ikke tale med nogen om det, der skete. Hverken hjemme eller i skolen. Alle spurgte selvfølgelig til Philip. Mig var der ikke nogen, der spurgte til. Han var hovedemnet, forklarer Sofia. Philip kan huske, at hans sygdom har stået i vejen for hans søsters liv. Da Sofia fyldte 7 år, og huset var fyldt med gæster, kom Philip hjem fra en kemokur og var meget dårlig, og alle gæsterne blev sendt hjem. Når kræft rammer, er det hele familien, der bliver ramt. I Superinvestor på VLR samles der penge ind til foreningen Familier med kræftramte børn. Følg Superinvestor 2013 i VLR Workzone og på VLR.dk.